Lige stille. Det er sviger. Øjeblik, Kasper. Få den form lidt der. Ja. Skal vi have nogle kiler ind i den, eller hvad? Vi har sådan nogle af de der plastikkiler. Der kommer lige tvind på kilen her. Ja, den får vi da. Hey! Nej! Er der mand, det gør? Jo. Se, man. Nej! Nej, hvor er den flot! Hvor satan da! Og 7 hammer fede. Han kan... Ja. Jeg er klar. Åh, det var jeg til.